Hej alle sammen, velkommen til endnu en episode af min West Ham Career Mode. Vi skal til at deltage i en pressemøde her. Vi skal til at spille mod Manchester City på udebane. Okay, welcome everyone. We'll be starting with questions now. Okay, forhåbentlig kan vi slå dem. Pusset så meget kørende for tiden, kommer vi til at se ham til klubben i dag. Tag det ikke personligt. Ændre taktikken. Ændre taktikken? I dag, ingen af de to kampe er ens. Okay, hvad er det andet? Sidste gang vi mødte Man City, var det en temmelig intens omgang. Hvad regner du med i den omgang? Vi går efter sejren igen. Forhåbentlig går Man City mere til en wow. Jeg antager også, at man kun får trofæer. Vi går efter sejren igen. Altså, jeg vil vise om at drenge, vi gør det spidt for at gennem succesen. Hvad er det sidste? Der er dømt titanisk kommende imod Man City. Hvem trækker det længste strå? Vi får se, drengene ved for... Vi får se, altså... Lad os hellere spille kampen først. That's all. Thank you. Okay, ja. Jeg kommer til at lave en lille ændring på den her holdopstilling. Fordi vi kommer til at møde et stærkt Man City hold. Så det vil jeg bare gøre nu, det bliver husk for det der. Lad os se, vi har Haller. Lad os se, vi har Tavares, Diop, Lietz kommer til at være her. Men Busters kommer til at få den start her nu, fordi han også... Det var en fejl, jeg startede med Frederiks, men sådan er det. Jeg ved ikke, Forner synes jeg ikke har været særlig gode kørende her på det seneste, men vi har brug for næsten alle vores topspillere, men bare det har været så godt kørende i den sidste kamp, jeg kan ikke rigtig droppe ham. Jeg kunne tjekke til at starte Wiltshire som cam, men det eneste problem jeg har bare det er, at Gjørs er kommet til CDM. Vi har også boldbrinder. Nej, vil du ikke give ham sådan over Liège, fordi det er en kamp, vi har brug for at vinde. Liège gør det okay, men... Vi har brug for en sejr her. Så lige nu har vi altså en temmelig stærkt hold. Forhåbentlig, og det mod Manchester City. Så lad os se, vi har 74, og vi har 79. Det gør ikke en stor forskel med hurtighed. Han er en del stærkere holder. Ja, jeg bliver til at bruge holder den her kamp, det er ret vigtigt. Ja. Forhåbentlig kan vi slå Manchester City, fordi den her kamp kommer til at være meget vigtig for os. Fordi lige nu, hvis I ser tabellen her, Tottenham først, Liverpool anden, vi er på tredje, City 4, og så kommer vi nok bagefter med 51 point. Første og anden, jeg tror det er en to hesteløb, jeg tror ikke jeg kan nå indhente dem, fordi jeg har 8 point til Liverpool og 9 point til Tottenham. Jeg burde heller ikke gå efter sejren. Men altså, jeg vil også gerne sige, at vi har City efter os, som vi pretty much kæmper om, hvem der bliver automatisk klassificeret. Så den her kamp kommer til at være ekstremt vigtig. Vores næste kamp er mod Liverpool. Så vi kan måske sørge for, at Tottenham vinder Premier League, fordi jeg vil for guds skyld alle i verden ikke lade Liverpool vinde. Så det bliver vores holdopstilling for nu. Jeg ændrer taktikken, når vi engang går ind i kampen, fordi jeg vil ikke ændre det hver gang og se. Kør sådan der. Lad os se, er der nogen andre kamp? Nej, det er der ikke. Lige Mason, vi spiller her i Asia hat, det er derfor jeg kører 4-2-3-1. Åh, vent. Inden jeg laver den samme fejl igen, tager det, spiller en god kamp, men jeg vil gerne give Escobar chancen igen. Og vi har Declan Rice, Wiltshire, Philip Anderson, Fornals, Barrel, og så har vi Haller. Det bliver noget af en vigtig kamp her for os. Jeg har lidt under Kone, for han har spillet godt, men det eneste problem er, at Barrel spillet rigtig godt i den sidste kamp. Jeg bliver nødt til at starte ham inden. Forhåbentlig kan det blive noget godt, den her kamp. Hej alle sammen, velkommen til endnu en episode af min West Ham Career Mode. Så som I kan se, vi skal til at spille mod Manchester City, og jeg beslutter mig for at lave en på holdopstillingen. Jeg kører med det her holdopstilling med Haller i angrebet, Fornals, Barrel. Og i stedet for Tavares kører jeg med Escobar, fordi han har været mere vant denne sæson. Lad os se her, hvem har vi ellers? Konis var en, jeg overvejede at putte hen i stedet for Corona, men så tænkte jeg, at det ville rigtig bruge til noget, så... Det er blevet mit hold for nu. Forhåbentlig kan vi slå dem. Lad os se her. Lad os se her. Jeg viser lige hurtigt også igen, som jeg gør hver episode. Uvendt, jeg kører med hvide trøjer. Lad os se her. Det her bliver en meget vigtig kamp. Vi skal slå City for at holde vores tredje plads. Så forhåbentlig kan vi slå dem. Det her bliver noget af en kamp her. Det er os mod Manchester City. Forhåbentlig. Måske ikke kan vi tage holdopstillingen, men Bruno der ved, det er et problem med copyright. Så har vi det her. Det kan være et problem her.
Haller, Barrel, du løber videre. Jeg sætter der. Fornals videre til Haller, så nu. Haller, du Premier League topscore. Yes, sådan der. Det var vigtigt. 1-0 til West Ham. Det var vigtigt. Okay. Vi får en 1-0. Var virkelig intens der. Prøv at se, finder på en fake aflevering. Til Haller for lige lov. Ederson skulle måske have taget den der. Han snit. Jeg overskår, der ikke nogen, der har budt efter ham. Jeg tror, det sommer kommer der til at være ret mange bud på ham. Okay. Nej, og det virker for dem endda. Nej! Åh, come on! Det er det, der er problemet her. Det er hans første Premier League-mål, den sang. Jeg forstår ikke, de fik hvad? 5 hjørnespark her. Hvad kan jeg gøre? Det er så frustrerende. Okay, siden hvornår er Stones blevet til Christian? Okay. Nej, der mål, der mål. Mike, man løb for... Hvad har du gang i, Mike, man? Oh my god. Oh, John Stones blitz. Oh. Det var dårligt forsvaret mig, men på samme tid, prøv at se, Mike, man. Hver gang i, hvorfor sprinter han ikke ud med det samme og går efter bolden? Selvfølgelig halvleg. Yep, der har vi det, halvleg. Okay, anden halvleg, come on. Vi kan godt få uafgjort mod City, come on. Men det er også bare ret frustrerende at sige, John Stones var lige pludselig. Ved du hvad, jeg er den bedste venstreback? Okay, ved du hvad, John Stones. Okay, ved du hvad, det hjælper heller ikke, at den kontrol vil ikke lade mig blive til den spiller, jeg gerne vil have. Du spiller videre, come on. Løb, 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 løb. Wow, Fornals! Fornals, du får ikke lov til at spille kamp mod Liverpool. Det får du ikke lov til. Åh, man, jeg tabte kampen mod City. Jeg skulle ikke have tabt den kamp. Oh my god, man. Ja, City var det bedre hold, men jeg havde chancer til sidst. Fornals skulle have scoret på den der. Det skulle han. Jeg er ligeglad, hvad folk siger. Den skal han score på. Oh my god, oh, Haller, man. Jeg er glad for, at han scorede, men Jesus Christ, hans boldberøringer. En gang imellem kan få mig til at gå mok. Some questions regarding the match? Pulses fortsætter god stil, præcis om hans pression. Han fortjener roligt, fortsætter gode takter. Fortsætter gode takter for hvad? Han spillede godt, han var nok en af mine bedste spillere. Det andet opgave var, hvad gik drengene? Det var enormt pres. Jeg har ikke noget forklaret. Drengene gjorde deres bedste. Selvom jeg synes, det var lidt... Det var en spørgsmål. Hvor gik det galt? Jeg er ikke sikker. Jeg er ikke sikker. Thanks, that's all the... Ja, ja. City misser chance, okay. Er dem, der laver artiklen, har de glemt alt om, jeg ved ikke, West Ham's store chance med Fornals, som man skulle have scoret, og i de 90. minutter, hvor han kunne have fået, oh my god, det. Og nu skal vi også spille mod Liverpool der, og hvad så sige, det er langt senere, der kommer tilbage fra sin skade. Åh, det er vigtigt, fordi Fornals kommer ikke til at spille kamp mod Liverpool, jeg er ligeglad om, når han senere klarer lejren, han kommer ikke til at spille. Landsholdstilbud for Ungarn. Nej, I kan. Nej. Okay. Okay, kamp nummer 2. Kone får den debut her, den der. Hvor jeg måske skulle kunne starte den her. Thanks, okay. Guys. We're gonna get started with the questions det now. Det er en bør, kampen 3-3. Hvordan vi angribe kampen. Vi må ikke lukke under. Vi må gøre det bedste. Vi må gøre det bedste. Hvordan er det en dårlig ting? Vi må gøre det, og vi må gøre det bedre, okay. Vi gør, hvad vi kan. Jeg er i stand til at motivere den spiller i kampens anden plads. Vi behøver ikke ekstra motion, vi er altid motiveret. Vi er altid motiveret. På papiret til Liverpool og West Ham ud til at være meget nye billede. Hvordan synes du, at gribe kampen, mand? Det er vigtigt, at godt, vi må ikke undervurdere Liverpool. Vi skal foretage ændringer. Nej, det gør jeg først efter kampen. Okay. Okay, ja. Jeg er ret sur nu, som I kan høre. Jeg er ret frustreret. Jeg sværger på, hvis jeg taber kampen til Liverpool, jeg giver op, okay. Du får lov. Jeg vil overveje det. Jeg vil overveje det, for at være ærlig. Du får en start den her kamp, lige meget hvad. Og jeg kører lige nok det samme med Liverpool, som jeg kører med City. Det eneste forskel er, i stedet for Barreal kører med, fordi Barreal var virkelig god i den kamp. Kører med Kornet. Og en anden ændring, jeg vil køre med, bliver... Jeg vil køre med et defensivorienteret hold. Jeg kører med dig. Nej, rent faktisk. I stedet for Florentino, kører med Ihatatan. Fordi Fornals spillede virkelig godt i den sidste kamp. Og jeg kører med Tavares på bænken.
Det her kan blive ret vigtigt, det her. Eller jeg kunne godt finde på at starte Mark Noble, som... Nej, fordi så har jeg... Ja, jeg tror ikke, jeg kører sådan her, fordi at Wiltshire har været god kørende. Men jeg vil gerne give... Nå, forvalg, jeg vil ikke give Hutterton en debut mod, mod et hold som Liverpool. Det vil give alt for meget stress på ham. Så jeg vil køre med Mark Noble i stedet for. En spiller, der kender West Ham ud... Okay. Jeg ved godt, ikke er den hurtigste, men... Forhåbentlig kan det her blive en smule bedre. Okay. Lad os køre med vores kamp her. Jeg svær på, hvis vi også tæpper til Liverpool, så giver jeg op med min karriere mod den mand. Ikke fordi jeg har noget mod City Liverpool, men hvis jeg tæpper to gange i streg, jeg vil blive fandme sur nu. Så jeg skal pretty much vinde den her for at være med i top 4 striden. Fordi tæpper jeg den her, og United vinder, så er det bare sådan lige pludselig tilbage igen. Okay, hvem er Liverpools topscorer? Det er Salah med 16, og Mane med 14, og Firmino med 14. Okay. Og så, okay, come on, lad os nu slå Liverpool, eller bare få uafgjort. Men jeg må også indrømme, at den kamp, oh my god, jeg blev så sur. Okay, to sekunder. Okay, nu skal vi spille Liverpool mod... Og vi spiller i Liverpool også. Oh my god, det her lader jeg ikke engang mærke til. Oh, det er en fejl for Matip her. Okay, holder. Hold den. Godt. Okay, Liverpool er et mere kontrahold, så... Vi skal prøve at køre med tiki-taka-stil her. Godt, Wiltshire. Over til Declan Rice. Wiltshire, det er rigtig godt set over til Holder. Holder, yes! Okay, nu skal vi sørge for, at det ikke sker det samme, som det skete mod City. Holder scoret, men... Jeg keder til, at hvis Holder ikke spiller godt den her kamp, så skifter jeg mod for Togo Ikambi. Åh, det er rigtig godt set, at vi også skal lade Joe Matip. Derfor lige lov. Bum. Scorens 20. Premier League-mål. Det er efter det 4. minut. Come on, yeah. Giv mig bare den... Bare... Fordi nu bliver det ret interessant at se. Salah noget mere hurtigt end Bernardo Silva. Godt taklet. Du har den stadigvæk der. Åh, hvad er i gang i? Hvorfor spiller... Åh, oh god, det her er ikke godt. Nej. Bustos, det vinder du. Declan Rice, det vinder du. Godt. Kornet. Åh, godt se, Wilson. Det er en god 1-2 kombination. Kornet, det er dig. Du løber. Det kan rigtig godt se Wiltshire. Åh, Matip nåede lige at takle mig. Noble. Henderson. Okay, jeg var vokset til pointet, jeg bare lige sparker ned. Men det var givet mig til røde kort, det har jeg ikke brug for lige nu. Åh, det er godt taklet. Du skal lige holde Trent væk. Åh, godt lavet. Så er vi Philip Anderson. Du løber her. En direkte kontra. Oh, der er ikke nogen der. Det er en mulighed for en 2-0. Yes, Kornet! Åh, jeg skulle have spillet den der, men... Kornet efter 13 minutter scorer. Ja, jeg skulle måske have brugt Kornet her mod City. For det her kan være ekstremt vigtigt her. For lige lov, skyder bliver reddet af. Og så den bliver reddet. Og så... Han shared Premier League... Ja, han er min... Ja, jeg skal bruge noget mere. Forvalg, jeg har lidt under Kornet, han er jo bare en backup-wing. Men, oh my god, Kornet kan sagtens få en startplads, hvis han bliver ved med det her. Oh, kom igen, du får den stadig. Okay. Noble, Wiltshire. Rice, du løber med bolden. Oh god. Okay, så længe det ikke er rødt, så er jeg glad. Okay, lige nu er det 0-2. Åh, det her er ikke godt. Pras Salah. Nej. Okay, godt. Grunden til, at jeg panikker stadig, og jeg får en 2-0. 1, det er Liverpool. 2, oh my god. Nej. Det er jo godt se. Okay. Åh, nej. Der mål. Åh, Mike, men det var vigtigt. Åh, du godt taget. Godt hedder vigtigt op.
har lavet. Hold up, det er Wilshere. Og det er dig, Kornet. Det er dig, Kornet. Du løber lige for Robertson. Kan du gøre det 3-0? Selvfølgelig kan du det. 3-0. Hvordan kan vi tabe til City? Men det er fordi Kornet... det er forskel mellem Barreal og en Kornet. Kornet har en bedre afslutning end Barreal. Det er det ikke? Jeg tror, han har nok den bedste afslutning ud af mine alle tre vinger, som jeg har købt. Løber der, finesseren lige kron, og Alisson er færdig. Hans 7. Premier League mål. Er det ikke utroligt? Han er en super sub. Han er en starter nu, men Jesus Christ. Åh nej. Det er Trent, han lige scoret. Åh nej. Det er hans første Premier League mål. Okay, det her kan blive ret vigtigt her. Jeg skulle bare godt lade. Van Dijk igen! Seriøst, Van Dijk er bare alt for god i det her spil. Okay, ikke en dårlig første leg. Vi får en 3-1. Okay. Lige nu hjælper vi Tekken set City også med at være med i topstriden, men vi hjælper også os selv. Nej, gik så der den plads. Nej! Der var den! Okay, jeg tror, jeg er blevet skiftet her. Wilshere, du ser ud... problemet var bare, at jeg ikke skifte Wilshere ud, men... en gang imellem bliver vi nødt til det. Okay, Fornas, du får det sidste minut her. Og det kommer til at være meget vigtigt for dig nu. Jeg prøvede virkelig at dække op for Salamane og Firmino. Det er jo næsten umuligt at dække den op. Det var hans 15. mål. Wilshere, du har spillet godt den her kamp. Okay. Fornas, hvad sidder jeg? Lad mig fortryde det her. Yes! Okay! Det var vigtigt. Vi slog Liverpool. For det var et hårdt slag for dem. Det var vigtigt. Forhåbentlig kan vi slå... forhåbentlig slå Tottenham Chelsea. For jeg lige givet dem et meget stort hjælpende hånd her. Fordi det der kan være 3 points forskel. Just a moment of your time. Ja, med glæde. Hvor tilfreds er du med Wilshere? Tag lige en slapper. Fortsæt det. Han fortjener ros. Han har virkelig spillet godt som CAM. Okay, lad os se. Kun er blevet en helt stor held. Jeg er 100% en virkelig god position. En imponerende position af Kornet. 100%. Lad os se, hvad bliver det. Den er godt lykkes til at besøge Liverpool. Hvordan så du kampen? Liverpool var ikke forberedt. Der er ingen tvivl om, hvad vi kan. Jeg er stolt af kutterne. Okay. Thank you for your time. Intet problem. Og det var en vigtig sejr her. Kornet får lov til at få en start fra nu af. Mundlig rapport her, hvad får vi her? Okay, godt til dig. Nej. Nej. Grunden til, at jeg tog ham der, som var ikke med det højeste potentiale, var fordi at... okay, ja, det forklarer bagefter. Lad os se, hvad bliver det her? Tog i kamp i Kornet. Toki kommer jeg godt forstå, men jeg synes, jeg fortjener mere spiltid. Din krav er med på sidde og vise mig, hvorfor vi skal spille. Jeg overvejer den anden modning. Det har du fortjent med Brolin, bare jeg har også holder som også. Jeg er virkelig glad for at lytte til at give mig noget spiltid, mens jeg spiller chef. Hold fædrene til jorden. Bliv ved, fordi du kommer til at få nogle starts nu. Lad mig være ærlig, boss. Med alle dine nye ansigter, klubben og historiepresset bliver bange for, at jeg tænker, du vil skifte mod. Vent, to sekunder. Lad mig være ærlig, helt ærlig, boss. Med de mange nye ansigter i klubben og historierne i pressen blev jeg bange for død og tænkte at udskifte mig. Tak fordi du redegjorde forhold til det. Ikke slidt til hovedet. Du gør det glemrende. Jeg forventer fremragende præcision. Du gør det glemrende, for at være ærlig, Philip Andersen. Du har gjort det godt. Du er en af de bedste spillere, hvis ikke den bedste spiller, jeg har på holdet. Okay. Tottenham vandt. Det kan være vigtigt. Eller vandt. Tabte de? Jeg kunne svære på, at de var... vandt de eller tabte de? For det kan være meget vigtigt. Jeg kan ikke huske det. Vandt de eller tabte de Tottenham? Jeg bliver nødt til at tjekke, hvordan endte C-kamp, hvordan endte Tottenhams kamp. Tottenham bad, okay, så nu er de 4 på... så det var... så var det kun 1 points forskel, så nu er de 4, okay, det er et virkelig vigtigt ting. Men sig der med, vi er teknisk set stadig med. Okay.
ændringer i kampprogrammet, lidt lige meget. Oh, det er mod Tottenham. Okay. Den tror jeg, vi simulerer rent faktisk. Fordi så har vi... Kan vi køre det her? Rent faktisk, ved du, jeg spiller en par kampe. Og jeg vil simulere den her mod Southampton. Okay. Hvad bliver du? Yes! Og en hat-trick og holder, det var vigtigt. Grunden til at simulere, fordi jeg vil gerne have denne sæson overstået. Så, okay, lad os se, hvad bliver du? Ja, jeg er lidt ligeglad. Okay, din grav er med placeret, din... Okay, jeg regner med, at de er i de afgørende øjeblik. Forvalg, jeg har ikke brugt ham så meget, men... Det er også fordi, konen har været så... Jeg vil ikke gemme dig, nej. Okay, lige nu ligger vi på en... Okay, I har taren. Okay. Forhåbentlig kan vi få den her. Hvor er vi lige nu? Vi er på en tredje... Og vi det er stadig færdigt. City møder United, tror jeg. Ændring i kampprogrammet. Vi skal møde Wolverhampton. Ny dato 22. april. Okay, Lanzini, hvad vil du i den her? Chef, jeg er klar igen efter min skade, leder en indlæg. Jeg håber, du vil udtømme mig i truppen. Se frem til at se dig igen. Du kommer tilbage, når det vil tage tid. Vær tålmodig. Jeg vil ikke rigtig sige til ham, at han skal være... Åh, du skal være tålmodig, mand. Okay, lige nu... Lige nu er det 8 point. Hvis vi slår Arsenal... Hvor ligger Arsenal hen egentlig nu? Okay, ligger på 7. pladsen. Det kan være vigtigt for Arsenal også det her. Hvis de vinder den her, så kan de komme helt op på en... De kommer på en sikker 6. plads minimum. Og det eneste problem jeg har nu er at... Hvem er det egentlig... Okay, lad os se. Vi mangler Tottenham. Vi er tabt til City. Vi slår Liverpool. Mangler vi Chelsea. Vi er Tottenham bagefter, og så har vi Chelsea. Oh my god. Ved du hvad, jeg har sluttet episoden her. Jeg håber I nede det, fordi jeg tænkte det var nok det bedste at gøre. Lad os sidde lige og like, subscribe til kanalen, hvis I er nye, og husk at ringe din notifikationsklokke, og jeg får sådan en rigtig god dag.